Nå, hvor er det stort. Det kan jeg slet ikke komme over. Det siger noget. Ej, hvor er det sejt, men creepy samtidig. Kan den lige følge med, eller hvad? Det går. Kom så. Ej, hvad sker der? Det ved jeg ikke. Det er lige til Discovery Channel, det her. Ej, den trækker hovedet ind. Kysser. Kys. Hvad gør den? Den kan ikke komme forbi. Den skubber den. Ja. Så må du flytte dig, du. Og så, altså, så gad den ikke. Så må den gå udenom.